Hej sammen, i dag vil jeg gerne vise jer 5 ting, I ikke vidste om Minecraft. Men jeg kan ikke love, at I ikke allerede ved nogle af tingene. Men lad os bare komme i gang. Enderman sløde og faktisk ord, der er blevet ændret og spillet bagfra. Men jeg ved ikke, hvilke ord. Du tror sikkert, at Minecraft har uendelige chunks, men det har den faktisk ikke. Der er faktisk en grænse, og hvis du skriver den her command, så kommer du ud til grænsen af verden. Og hvis du prøver at sætte nogle blocks ude for grænsen, eller smadre nogle blocks, så kan du ikke det. Og hvis du går ind igen, så kan du godt sætte og smadre, men så kan du ikke komme ud igen. Den eneste vej ud igen er at skrive den her command. Du vidste sikkert godt, at man kunne gå ind i mobs, når man var i game mode 3. Men hvis du også godt, at man kan gå ind i billeder, når man er i game mode 3. Ved at bruge alle de forskellige træ-ud-kombinationer, er der 884.736 måder at lave en seng på i Minecraft. Hvis du enchanter guld items, får du faktisk en bedre enchantment. Hvis du rammer ild, så kommer du til at miste nogle liv. Det ved du godt. Men hvis du løber, eller går igennem ild, så mister du faktisk kun liv, når du rører det. Du mister ikke liv bagefter. Hvis du tager en command-blok, sætter den, skriver den her command, commanden er i beskrivelsen, trykker done, og så forbinder den med en redstone, så får du den her, som gør det super hurtigt. Den er mega hurtig. I kan bare se, hvor hurtigt det går. Og hvis jeg bare... Lad os lige prøve bare, at jeg ikke... jeg bare trykker på V hurtigt. Så lad os se, hvor langt det kommer. Jeg kommer mega langt. Den er mega hurtig, den her. Og hvis du gør det her i en flad verden, så kommer det sikkert til at være mega hurtigt. Og ikke kommer til at løbe ind i en eller anden væg, eller bjerg, eller sådan noget, som man gør i... single player. I adventure mode ved du godt, at man ikke kan sætte eller smadre blok eller sætte ild. Men du kan godt starte TNT, hvis du er i adventure mode. Hvis du kaster potion direkte ned, kommer du til at miste noget af tiden. Men hvis du kaster den direkte op, får du hele tiden. Når du drikker en usynlighedspotion, tror du sikkert, at ingen kan se dig. Men det passer ikke. Villagers skal først stadig se dig, selvom du har drukket en usynlighedspotion. Det var det for denne video alle sammen. Jeg håber I nød den. Husk at smide et like og subscribe. Og hvis I ikke vidste nogle af de her ting i forvejen, så husk at skrive dem ned i kommentaren. Hej hej!